Drømmer I om at bo i en nyere udstykning, i et kvarter i rivende udvikling, jamen så kunne huset her bag mig på Sangsvanevej nummer 3 i Mørke være et rigtig godt bud til jer. Huset her det er opført i 2006 af Helle Huse og har et boligareal på 175 kvadratmeter og en rigtig, rigtig god planløsning uden spildplads. Huset indeholder hele 5 værelser, og derudover så er der en rigtig god børne-ungeafdeling, hvor der også er eget multirum. Ejendommen den udbydes til 2.798.000, og jeg glæder mig rigtig meget til at fremvise huset for jer. Så tag endelig fat i os, som I plejer på 86 37 37 11. Vi ses!